Nu hvor hele den her What Era interview handler lidt om alt, hvad der inspirerer dig fra kunst til visuelt arbejde til musik, så har jeg fundet et værk, som jeg gerne vil anbefale, som prøver at indramme lidt det hele. Det er et værk, nogle skulpturer, der står oppe i Seyðisfjörður på Island, som er nogle kæmpestore cementskulpturer, som er cirka mellem 2-4 meter høje, og så er de hule indeni og har en resonans. Den måde, de har lavet resonansen på, det er, at hver af de her skulpturer, når du går ind og klapper eller råber ind i dem, så den resonans har en tone, og hver skulptur har en forskellig tone, og der er 5 af dem. Og det er de 5 toner, som er for en bestemt islandsk harmoni. Så det synes jeg bare er meget sjovt, fordi de er både flotte visuelt at tage op og se på. De har noget musikalsk indhold, fordi du kan gå ind og optage en resonans eller høre en resonans derinde, og du kan høre 5 forskellige toner ved de 5 forskellige skulpturer, der står deroppe. Så hvis du er på Island, check it out.